Jesus fortalte engang noget om, hvordan Guds rige er. Hvordan Gud er. Og han gjorde det ved at fortælle om en vinbonde. Og en vinbonde, det er sådan en, der har en stor, stor mark med masser af vinstokke. Og så sker der det, at på et tidspunkt, så skal de alle sammen plukkes og ordnes, og hvad ved jeg. Og så har man brug for medarbejdere. Og vores vinbonde der, han havde brug for medarbejdere, for nu skulle der høstes. Og så gjorde man det, som man altid gjorde i gamle dage. Så gik man hen på torvet, for der stod en masse fattige mennesker og håbede at få arbejde den dag. Daglejere kaldes de i Bibelen. Og han får fat i nogle mennesker, og så siger han, gå hen i min vingård og arbejd. Og hvis I arbejder hele dagen, så skal I nok få en denar. Det er altså en god dagsløn. Og det gjorde de så hen i vingården, de arbejdede. Så vingårdsejeren, han gik jo ud og kiggede på det. Og så da klokken var 9, så opdagede han, at det blev ikke ordnet i dag, og det var nu, det skulle ordnes. Så han gik hen på torvet igen, og så fik han nogle flere daglejere til at gå hen i sin vingård og arbejde. Og det gjorde han også kl. 12, og det gjorde han kl. 3 også. Og så kl. 5, altså det vil sige en time før lukketid. I Bibelen står der i 11. time, det vil sige i sidste øjeblik, næsten ingen tid tilbage. Så ser han, at han kan godt bruge nogle flere, og så går han hen på torvet, og så får han nogen til at komme hen og arbejde. Han siger, hvorfor står I her? Så siger de, vi vil gerne arbejde, men der er ingen, der har hyret os. Gå hen i min vingård, så skal I nok få. Og så gik de hen og arbejdede i vingården. Og så blev klokken 6, afslutningen på arbejdsdagen der. Og så sagde han til sin forvalter, vinbunden, der han sagde, kald nu arbejderen hen og udbetal dem deres løn. Men du skal begynde med de sidste, dem der kun havde arbejdet i en time. Og så skal du give dem. Og det kommer nu. Da de så kom derhen, så havde han givet besked på, at de skulle have en hel denar. Okay. Selvom de kun havde arbejdet en time. Det samme som de første var blevet lovet. Men de første, de så godt det der med en denar. De sagde, wow, så får vi nok meget mere, for vi arbejdede meget længere. Men de næste, der havde arbejdet 3 timer der, de fik også en denar, en hel dagsløn. Og de næste 3 timer, og da de kom til dem, der havde arbejdet hele dagen og slidt og slæbt, så fik de også den denar, de var blevet lovet. Og så blev de sure. Ikke over denaren, for det var jo det, der var aftalt, men over, at de fik det samme som dem, der ikke havde arbejdet ret meget. Og så skældte de ud. Og så skældte de ud på vingårdsejeren og sagde, det er ikke retfærdigt, det er ikke retfærdigt. Og så sagde vingårdsejeren, har jeg ikke ret til at være god med det, der er mit? Har jeg ikke ret til at være god med det, der er mit? I fik det, I blev lovet. Og så måtte de jo gå slukøret bort. Hvad lærte vi af den her historie? Det kan I jo tænke over. Men hvad lærte vi nu om Gud? Er Gud sådan? Ja, det vil Jesus sige. Han vil nemlig sige, at han giver lige løn for højst ulige arbejde. Er det retfærdigt? Nej, det er det ikke. Det er ikke spor retfærdigt. Vil det sige, at Gud ikke er retfærdig? Jesus ikke er retfærdig? Ja, det vil det sige. Hvad er han så? Han er ikke retfærdig, men han er kærlig. Og det er meget vigtigere og meget større. Og det var det, vi nok skulle lære ved den her lignelse.